går det så langsomt. Går det så langsomt. Du skal skrive adressen hver eneste gang. What? Jeg kan ikke copy-paste. Allô, je vais manger en croissant et un chocolat froid avec Patrick parce que we are going on date. Var det ikke Oui. en appelsin? Eller noget. Patrick, we are going. Der er sådan noget skinke. Og så er der noget fløde, og så er der også rosiner i. Det er fransk delikatesse. Det er så lækkert. Nej. Du har sådan nogle gode knogle med. Jeg har ret en blank. Hej. Filmer du nu? Jeg filmer nu. Hallo. Den er lidt mørk i skralden. Eller i skærmen. Ja, skærmen, du ved. Jeg har også min nøgne mig. Hallo, drenge. Sig hej. Nej. Hvor er vi på vej her? Vi er i New York. Nej. New York City, homie, out from New York. Og hvad har vi set? Hvad har vi set, Drøsse? Vi har set nogle wrestling, basketball, og min mates alle sammen. Nogle gangsters. Og nogle hummers. Og nogle limousiner. Og den der for Men in Black. Hvad er det, starter med os? Hello, chicks. This is crazy. This is fucking crazy. Der er stå og bygning over det hele. Er det nice? Ja, det er super nice. Og det er vildt. Og det er vildt. Og vi er her endelig. Det er for sindssygt. Hvad sker der? Hej, Jacob. Lukas skal også med. Ja, Lukas er med. Ja, jeg er mere ikke kommet med. Hvor er der ikke nogen, der vil? Ja, jeg filmer bare lidt, så du ved. Hej. Hej, Lukas. Der stod, jeg drejer mig om, og så er der bare sådan et mega Jo, men jo, det er korrekt. Og så er det 50 grader. Det er Fahrenheit for fanden af. Fahrenheit. Fyld derud. Runde det, der hedder The Clinton Castle. Det er ikke noget med Bill Clinton at gøre. Det er en tidligere guvernør i New York, der det er opkaldt efter. Det lå oprindeligt 12 meter ude i vandet. Ude i stormen her. Men det er altså, det bliver bygget op. Fuck dig. Nu kan jeg så ikke billede sådan en idiot. I is out anyway. Har du billeder eller Alle mine rettede af mine kommer. Ej, Hun seriøst gjort det? Nej. Lukas! Hej, jeg med eller Jeg får altså ikke noget på, når jeg skriver til hende. Det er så bange. Jeg skriver ikke til hende. Ja, kom nu. Undskyld forsinkelsen her, bilen. Nej, men jeg har også til måde gået fravær for noget, som jeg ikke skulle have fravær for. Jeg sad lige rettet efter kommer, for det gør også med Ninas, fordi hun er dansk med os. Nej, det gør jeg sgu ikke med Nina. Nina, der kan jeg godt lave sådan en lille for sjov. Den havde dem helt opgjort, og så er det bare mere. Nej, hvor sur du er. Jeg havde ikke overskud til, at det kommer før. Fik du mit scoreblik? Fik du mit scoreblik før? Ja, jeg tror ikke.
Godt nok dårligt score. Det kan så holde op på den ene kat. Hende er røg i hovedet. Så hold den ned på bussen i stedet for. Og så hold den op på panden igen. Jeg må være eller sådan noget. Alene. Ja, det filmer ikke sådan lidt. Du vil ikke have en pude? Så jeg vil gerne have. Vi har lagt sådan. Du har lagt oven på ligger på den. Ej, det er ikke klamt, det bare ligger på den der madras der. Ja, det er faktisk ikke klamt, men det er for hver eneste gang, at Birkens er i min seng, så springer den her sengetøj af. Mig? Jeg vil sige, hver gang jeg gør det, var tænkt, nu river jeg sengetøj. Jeg kan ikke gøre for. Hvorfor siger han også nej først, til han har været i sovehuset? Jeg tror ligesom, han tænkte, at okay, de har set mig, så det skulle nok ikke stå og lægge der. Hvad er det? Det er Fies scorerøv. Scorerøv? Eller hvad? Hvordan laver man scorerøv? Bare røv i hvert fald. Eller bare... Numse. Okay. Det er noget det. Pølleanden. Nej, det er Fies pøllefabrik. Ikke for børn. Jeg finder mig ikke i det længere. Redhead. Med en hammer. Hvad laver du? The hammer. Det er sgu nok sådan lidt. Hvorfor? Okay, det har du lige konkluderet. Lige der selv er en jordbær. Det er det fanden. Lige der hele pointen er det faktisk været 10 i årskarakter, så kom vi op, så kom Krølle med på 6, og jeg var 8. Og det var Krølle, der havde trukket mig op, fordi hun har sagt så meget lort. Det fik vi at vide. Så sad og kiggede på Krølle og sagde, du har sagt så meget lort, at din makker har fået 2 karakterer mere end dig. Jeg sad bare, Jeg kom op i det værste transformation, det eneste jeg kunne sige, var, at min bedste. Laver du? Nej. Filmer du? Ja. Den er... Kaos ude i lufthavnen lige nu, fordi vi venter på en flyver. Bare ikke komme. Og vi vil hjem. Når vi kommer hjem. Mais c'est donc qu'il y a une femme grosse manqueuse. Ce qui est des choses suite maman. Alors ce volet non meurt pour des raisons de sécurité, il est strictement interdit de tomber dans les toilettes. Pour votre sécurité, nous vous recommandons de maintenir votre ceinture attachée lorsque vous êtes assis. Ladies and gentlemen, this is a smoking site. Contact emission is absolutely forbidden to smoke in the toilet. We remind you that smoking in the toilet will temporarily restrict providing protection. Walk around when we see that China has been turned off for your safety, however, we advise you to keep your seatbelt on the front seat.